Hej igen. Jeg stødte igen hovedet mod 15 minutters grænsen, så her kommer tredje del af introduktion til synopsis. Jeg har snakket om konklusion og perspektivering, og nu er vi nået til litteraturlisten, og det er fordi, at den litteratur, man bruger, skal opgives på en litteraturliste, og der skal henvises til den i løbet af teksten. Der er sådan set ikke noget særligt nyt i det, og jeg kan ikke lige på stående fod huske, om jeg har uploadet en vejledning i, hvordan man gør det korrekt, men ellers så vil jeg gøre det, når jeg også uploader de her film. Efter litteraturlisten kommer eventuelle bilag. Man ser lidt forskelligt på det. Jeg ved, Nuna, hun er ikke så begejstret for, at man har bilag. Jeg er måske mere åben over for det. Det jeg vil sige, det er, at det er under alle omstændigheder vigtigt, at man kan læse og forstå opgave eller synopsis uden at forholde sig til bilagene. Man skal altså kunne læse og forstå skidtet uden at læse bilagene. Bilagene kan bruges som dokumentation eller som noget, der kan betyde noget steder, hvor man godt vil gå lidt mere i dybden med nogle ting i teksten. Hvis man som læser tænker, det kunne jeg da godt tænke mig lige at få lidt flere detaljer på, og se, hvordan ser det egentlig ud i beskrivelsen af situationen eller noget, så kan man gå til bilagene. Så vil jeg lige introducere en bog i 2 udgaver. Skal jeg lige se, hvor meget I kan se. Ej, det kniber nok lidt. Det er metodebogen i den gamle udgave her. Sådan der, cirka. Og den nye udgave er her. Og udover den nye udgave, efter min mening, er pænere end den gamle. Så kan man sige, at uanset hvilken udgave man har, så er de beskrivelser, som jeg har gennemgået her, de er i begge udgaver af bogen. Og jeg vil sige, der er åbner lige her i indholdsfortegnelsen, i kapitel 11, der er der beskrevet mere detaljeret, hvordan man laver en synopsis, og hvad en synopsis er. Og der henviser hun blandt andet til sit kapitel 9, hvor der er en skabelon for en skriftlig opgave. Og det gælder i hvert fald for den nye bog, at det er kapitel 11 og kapitel 9. Og nu dobbelttjekker jeg lige her, at det er ikke kapitel 11 og 9 i den gamle udgave. I den gamle udgave, der er synopsis afsnittet af en del af kapitel 7. Og det er skabelonen til skriftlige opgaver også. Så der skal I kigge 2 steder i kapitel 7 i den gamle udgave. Og jeg gætter på, at de fleste, den er ret ny, den nye, så jeg går ud fra, at de fleste af jer har den gamle udgave. Og det her var sådan elementerne og indholdet i en synopsis. Jeg vil lige sige noget, som er en lille pointe, som jeg synes er vigtig i alle opgaver. Man kan sige, den model, som der er beskrevet, det her det er de samme punkter som på den forrige slide, det er modellen for sådan en klassisk eller helt typisk traditionel akademisk opgave. Man har naturligvis lov til at gøre tingene på andre måder, på sine egne måder, hvis man synes, det giver mest mening. Men man kan sige, det her, man er på relativt sikker grund, hvis man vælger denne her skabelon og følger den. Det der er min pointe med den her sjove røde streg, det er en tråd. Det der, og det handler selvfølgelig om den røde tråd i jeres synopsis. Det er vigtigt, at der er en rød tråd, og den er ligesom bundet op i 2 ender, og så sidder der en masse ting på den her røde tråd. Enderne, det er problemformulering og konklusion. Og man kan sige, at
at problemformuleringen stiller et væsentligt spørgsmål, og konklusionen besvarer det spørgsmål. Det, der kommer ind imellem, det er sådan perler på tråden, kan man sige, på vejen. Det er de ting, man er nødt til at gå igennem, hvis man tydeligt og klart skal vise og dokumentere, hvorfor man har valgt at svare på sit spørgsmål på den måde, man gør. Der skal være sådan et vist element, nu siger jeg videnskabelighed, det lyder meget højtravende, men det er ligesom, tanken er, at man skal godtgøre, at det er det rigtige svar, man kommer med på sit spørgsmål. Og det gør man ved de elementer, der kommer ind imellem. Helt centralt er, at man laver en analyse, der ligesom skal fremdrage det her svar af noget materiale. Til analysen bruger man en bestemt metode, man analyserer på en eller anden måde. Man bruger nogle teorier, og man har noget empiri, man analyserer på. Og det er i virkeligheden de ting, man skal kende til, for at kunne læse analysen og forstå den. Og derfor kommer de før analysen i opgaven. Så man kan sige, man stiller sit spørgsmål i problemformuleringen, man kommer med nogle metodiske refleksioner, man kommer med en præsentation af sine teorier, man præsenterer den empiri, man vil bruge teorierne på. Så har man forklaret, kan man sige, man har stillet sit spørgsmål, man har forklaret, hvordan man vil gribe besvarelsen an, man har forklaret, hvilke teorier man vil bruge til at kunne besvare spørgsmål, hvad for en empiri man vil bruge teorierne på for at besvare spørgsmål. Og så går man i gang med at undersøge, hvad svaret kan være i analysen, hvor man så bruger teorierne på empirien ud fra den metode, man har valgt. Og når det er klaret, og man så også har en diskussion, hvor man sætter tingene lidt op mod hinanden, man kan sige, en diskussion består i det af Nunas egen definition. Jeg ved ikke, om den er med i bøgerne, men den består i, at der er mindst 2 synspunkter, der bliver sat i forhold til hinanden. Men på baggrund af analyse og diskussion, så skulle man så gerne være blevet i stand til at besvare sit spørgsmål med konklusionen. Og det er den røde tråd, der går gennem en opgave. Den røde tråd, der gerne skal gå gennem jeres synopsis. Ja, og nu har jeg ikke mere at sige i den her omgang. Så jeg vil bare sige, at jeg beklager meget, jeg har barnsyg, og så vil jeg sige god arbejdslyst, og skriv eller ring, hvis I har brug for det. Og jeg kan også godt tilbyde vejledning på andre tidspunkter. Nu kigger jeg lige i Webuntis og ser, hvornår I også kan i forhold til hvad I ellers har undervisning. Hej hej.